Jeg vil nu vise flytning eller forskydning af mønstre. Jeg har en geometribrik her, og jeg vil gerne lave et mønster, hvor jeg forskyder 3 cm til højre og 2 cm nedad. Starter jeg med at tegne omridset af min brik, når jeg har bestemt, hvor den skal ligge. Og så skal hver punkt flyttes 3 cm til højre. 3 cm til højre. Det vil sige, at den, der ligger ved 0, den skal skubbes hen til 3 cm. Og 2 cm nedad. Så det, der lå ved 0, skal ned til 2 cm. Så tegner jeg mønstret igen, eller tegner jeg omridset af min brik igen. Og det gør jeg igen. Hvad var det, vi sagde? 3 cm til højre. Og 2 cm nedad. Så kan jeg jo lige trække linjerne op med min lineal ved hjælp af linealen. Nu har jeg lavet et mønster, hvor jeg forskyder min figur 3 cm til højre og 2 cm nedad.